Hej, mit navn er Henning Kristensen. Der er meget stor forskel på, hvor mange kalorier der er i forskellige fødevarer, set i forhold til, hvor meget mad man får, hvor mange gram man får. Her er en hel række forskellige fødevarer, som alle sammen indeholder 200 kilokalorier. Specielt hvis man skal tabe sig, altså reducere mængden af kropsfedt, er det jo vigtigt at få så meget mad, så man føler sig mæt, og så maven har noget at arbejde med, en masse fiber. Og her er nogle rigtig gode eksempler på, hvor stor forskel der rent faktisk er. Hvis vi går i den hele ene ende af skalaen, så har vi smør. Der får du kun 28 gram smør for 200 kalorier. Og den anden ende af skalaen, bladselleri, der får du næsten 1,5 kilo mad. I den række fødevarer, der er vist her, er der jo en masse, som slet ikke burde serveres for mennesker, som er så processeret og så dårligt for os. Men omvendt igen, så er jeg meget modstander af, at det skal blive helt religiøst, det her med at leve sundt og træne og sådan noget. Finde en balance, så det er sådan, at man kan være en del af fællesskabet en gang imellem også, og ikke skal slæbe rundt med sin madpakke døgnet rundt. Og så man kan holde det her på længere sigt. Men derfor giver den her et rigtig godt billede af det med kalorierne og hvad der kan sammenlignes. Der er selvfølgelig forskellige indhold af proteiner og kulhydrater og fedt og sådan noget, men rent kaloriemæssigt er i bund og grund det allervigtigste, det er mængden af energi. Be strong, be natural og hold jer lækre.